Som det første danske medie har DR været i byen Jabrut, en by, der ligger nord for hovedstaden Damaskus. Her kommer en rapport fra vores korrespondent, Puk Damsgaard. Vejens vogtere her i Jabrut er revolutionsherren. Sammen med det politiske lokale råd har de overtaget kontrollen med byen. Men revolutionen er svær at vinde, så længe jægerfly går på vingerne. Og det syriske regime affører nu skotmissiler mod Aleppo fra en base kun 8 km herfra. Og imens føler folk i byen, at den vestlige verden har glemt dem. We have 1600 families from out of Jabrut. And we have about 1000 in Jabrut. Derfor er aktivisten Mohamed Azouz selv begyndt at uddele nødhjælp. This is a box of food from Qatar Aid for Syria. What's in it? Yeah. It's a food. Food. For example, rice, sugar, tea. 14.000 kasser med mad er blevet givet fra Qatar. Men FN og andre organisationer har Mohamed Azouz ikke set noget til i områder, som oprørende styre, siger han. This is family. They come to take an milk and diapers. Og flygtningene kommer i stigende grad fra Damaskus, hvor krigen nu også raser. Revolutionen er i dag 2 år gammel. Nu er det en blodig krig, som ingen ved, hvornår ender. Puk Damsgaard, her på 2-årsdagen for revolutionen, så kan EU stadig ikke beslutte sig for, om de vil sende våben til oprørstropperne. Hvorfor er det så svær en beslutning? Jamen det er det, fordi at frygten i øjeblikket er, om man overhovedet kan styre, hvilke grupper der er, man i så fald vil bevæbne. Vil man komme til at bevæbne islamister for eksempel? Men sådan har det ikke været hele tiden, fordi islamisterne er noget, der er kommet med konflikten, kommet i løbet af tiden. Så derfor så har tidligere argumentationer lyttet, at man ikke ville bevæbne oprørende, simpelthen fordi man var bange for at skabe et kaos og en regional konflikt. Men faktum her 2 år efter er, at lige præcis det kaos, man var bange for at skabe, er i Syrien nu, blandt alle de her grupper og regimet. Og det er på trods af, at Vesten ikke har blandet sig, vil nogen sige. Men selvfølgelig så er spørgsmålet, er det noget, man skal til at begynde på? Og vi ser altså et eksempel på en by, hvor der er forholdsvis roligt. Men hvordan ser det ud i resten af landet? Ja, jeg skal understrege, at grunden til, at det er roligt i Jabrut, er blandt andet, at der bor flere tusind kristne, altså folk, der tilhører det kristne mindretal, som præsidenten nødig har lyst til at lægge sig ud med. Men ellers er der jo mange steder i Syrien en regulær undtagelsestilstand med bomber, arrestationer, tilfældige bomber rundt omkring og flygtninge, og sådan er det for de fleste steder i Syrien i øjeblikket. Så lød det fra Puk Damsgaard. Tak for det.